goddag, goddag. Så vil jeg gerne lancere et tankeeksperiment, som er en forlængelse af Humes is-ought distinction, eller fact-value distinction, is-ought gap, is-ought problem, Humes guillotine. Den har mange hvad er sådan noget, navne, kært barn har mange navne, og det er sådan et tilbagevendende problem for filosofer, og i særdeleshed for moralfilosofer, da det føles som om, at Hume har skabt en Grand Canyon imellem det, vi oplever, og den værdi, vi tillægger det. Eller at han pointerer netop, at når man oplever noget, så kan man ikke direkte uddrage en moralsk konklusion af det. Fordi moral kræver en menneskelig mental omsætning af det, vi oplever, til noget værdimæssigt. Noget, der giver mening. Det er meningen i det, vi registrerer. Meget kort tid efter, at vi har, ikke objektivt, men begrebsligt har observeret verden, så pålægger vi det værdi, og dermed også moralsk indhold. I den for at sige, burde det have foregået, eller burde det ikke have foregået, eller sådan, ikke? Men Hume påpeger, at man ved at opfatte noget, den rene opfattelse, intet moralsk indhold har. Så når man bare beskriver verden ud fra, jamen situationen er det og det og det og det og det, så kan man ikke bagefter komme og sige, men den burde altså være sådan her, vel? Hvilket er det, man gør, når man siger, det er umoralsk, det der skete der, ikke? Så siger man implicit, jamen, det er sådan, man burde være sådan her i stedet, ikke? Og det påpeger han, at det kan man ikke. Og det er jeg helt enig med ham i. Jeg er også overbevist om, at han ikke siger, at man aldrig nogensinde kan formulere et moralsk princip. Det siger han ikke direkte, men pointen er for filosofer sådan noget, at der er ikke nogen, der har, gennemtænkt det nok, som jeg ser det, til at have kunnet bridge the gap, som siger bridging the gap, som en af de terminologier eller vendinger, som man hører i den sammenhæng. Ikke? At fordi han pointerer, at man ikke kan det, så tror folk, at Det er den eneste måde, at man kan definere moral, det er ved at springe over det gap på en eller anden måde. Ikke? Så ved at han pointerer, at det ikke kan lade sig gøre, så tror folk, at det er et problem, der skal løses. Og ja, det er det. Altså, man skal i hvert fald tage højde for, at man ikke bare springer over det gap der. Fordi det duer ikke, vel? Men man skal forklare, hvordan man, om ikke andet, springer over det, så i hvert fald kommer udenom det. Men min opfattelse er, at folk generelt ikke har fundet en vej udenom det. De mener, at de skal hen over gabet på en eller anden måde. Og måske er det, der har medvirket til at låse, dem, der vitterligt ønsker at finde et moralsk princip, at de kigger hele tiden på det gap og siger, hvordan kan jeg springe over her, ikke? Så det er kommet til at fungere som en eller anden form for afledningsmanøvre. Men nok om det, jeg mener, jeg har fundet forklaring på, hvordan det skal håndteres. Men jeg vil gerne illustrere pointen, som Hume pointerer med et tankeeksperiment, eller et eksempel, eller en analogi. Nej, det er ikke en analogi, det er et tankeeksperiment, som skal beskrive, hvad det er, Hume snakker om. Så det giver mere, det er mere sådan, du ved, down to earth, end, du ved, sådan lidt mere forkromede filosofiske vendinger, fordi jeg kan huske første gang, jeg hørte om det, så var jeg ikke engang helt sikker på, for jeg forstod, hvad fanden han snakkede om. Eller hvad folk snakkede om, når de snakkede om det der i short gap. Og jeg forstod heller ikke vigtigheden af det. Det har jeg så senere absolut forstået af vigtigheden af. Ikke? Fordi det virker som den der helt store bremseklods, eller du ved, altså det er som at prøve at regne ud, hvordan man kan hoppe fra jorden til månen eller sådan noget, ikke? Hvilket næppe kan lade sig gøre, men mindre man bygger en raket, så
nok om det. Eksemplet, eller tankeeksperimentet, der dukkede op i mit hoved en dag, jeg ved ikke lige, hvorfor det gjorde det, men jeg synes, det fungerer til at være, om ikke andet så at illustrere, hvad det er. Det er måske ikke et perfekt eksempel eller sådan, men det illustrerer pointen, synes jeg. Og det er, situationen er den, at du forestiller dig, at du står i en park, hvor der er sådan et godt udsyn eller sådan, og så står du længere hen, sådan du ved, 50 meter længere frem, eller 25 meter længere frem, eller sådan noget. Mens du har hovedtelefoner på, hvor du ikke kan høre, hvad der foregår. Du kan sådan set kun se, hvad der foregår, ikke? Du kan ikke høre, hvis der sidder nogen på bænken og snakker, så kan du ikke høre, hvad de siger. Og det er fordi, at situationen kræver, at man er lidt tættere på personerne der, for at man kan identificere det, jeg kommer til at snakke om. Og det er så tæt nok, som man kunne forestille sig, at man kunne godt høre, hvis de snakker om noget. Ikke? Men man kunne også vælge at sige, at situationen kræver, at personerne ikke siger noget. Det kan man sagtens forestille, to mennesker, der sætter sig ned på en bænk og ikke snakker med hinanden. Ikke? Og det er faktisk det, der er situationen. Det du opdager er, at der kommer to mennesker, eller at du opdager, at når du kigger på den der bænk, så ser du, at der sidder to mennesker med ryggen til, altså du står bag ved bænken, om jeg så må sige, et stykke væk, ikke? Og der er en lille smule afstand imellem dem, og imellem dem, midt imellem dem eller sådan, ikke? Der står der, hvad skal vi vælge? Et objekt, du ved, har værdi. Det kunne være, hvad kunne det være? En Ming-vase. Et eller andet, som du forbinder med noget, der er værdifuldt. Det kunne måske også være en håndtaske, eller så peger det måske mere i retning af, at det er... Men så kunne det være to kvinder, for eksempel, ikke? Der er en håndtaske. Lad os måske tage en håndtaske, ikke? Der er potentiel værdi, ikke? Du ser to mennesker, og lad os bare sige det nu. Det kan godt være, at jeg ikke har tænkt eksemplet godt nok igennem, at jeg sidder og nørkler lidt i det. Det må du undskylde. To kvinder sidder der, og det kunne lige så godt være to mænd. Så det er ikke fordi, at kønnen har nogen som helst funktion. Men det er for, at hvis vi siger, at det er en håndtaske, der står imellem dem, så giver det mere mening at sige, at det er to kvinder, ikke? Men det er ligegyldigt. Det kan være et eller andet objekt, som er, du ved, ikke er specielt kønsspecifikt, ikke? Jeg kunne ikke lige komme på et eller andet objekt, der kunne stå på en bænk der. Så det var måske lidt fjollet, jeg ikke har tænkt over det. Men du ser, at de sidder der med ryggen til og ikke foretager sig noget. Og så går der et lille stykke tid, mens du observerer. Og den ene af personerne rækker ud efter håndtasken, tager den op i skødet, som du formoder, og går sin vej. Og går fra bænken. Den anden bliver bare siddende. Hvordan vil du beskrive det, der foregår ud fra en eller anden form for... Altså, hvis du først tænker på det som en beskrivelse af det, der foregår, og ikke tillægger det værdi, så prøv at forestille dig, hvordan du skulle beskrive det, hvis det ligesom var al former for værdivurdering eller moral eller sådan er barberet af. Og så bare beskriv det, der foregår. Og så bagefter skulle prøve at se, om du kunne uddrage noget moralsk ud fra det. To personer sidder bænk. En persons hånd
rækker ud, tager fat, flytter op i skødet, vedkommende rejser sig og går væk. Den anden person bliver siddende. Er der noget som helst i det, som du kan påpege og sige, aha, det der, det er umoralsk? Så kan du sige, jamen, altså, man skal have et moralsk princip for at kunne beskrive noget som umoralsk, men et eller andet sted skal vi have en eller anden form for intuition af noget umoralsk, for overhovedet at have ideen om moral, ikke? Så et eller andet sted skulle vi have en fornemmelse af, at der er noget galt, ikke? Hvad kan vi påpege i den situation, som værende galt? Fordi moral har noget med menneskelige interaktioner at gøre. Og det er noget med vores værdi, vores værdier og de objekter, vi har, dem tillægger vi en værdi. De værktøjer, vi har, de objekter, vi går rundt med eller betragter som noget, vi har adgang til personligt, det betragter vi som noget, der er værdifuldt. Ellers ville vi ikke gøre det, vel? Det er værdifuldt på en eller anden måde. Så det er noget med en interaktion, og noget med nogle objekter, og noget med nogle handlinger, og noget med nogle konsekvenser, og sådan noget. Det må det være, ikke? For ellers er der er ikke rigtig andet at snakke om. Men ved bare at observere den her situation, kan du så uddrage noget, som siger, aha, det der burde være anderledes. Hvis ikke du kan påpege et eller andet, der burde være anderledes, altså som det, som jeg prioriterer, er det først, så laver vi nogle is-statement, vi beskriver faktuelt, det der sker, det der sker, det der sker, så er den der person er derovre, så gør det der, den hånd gør det, og så videre. Ikke? Det er alt, hvad vi gør. Hvis vi begynder at snakke om at stjæle, eller et eller andet i den stil, så bringer vi ord ind, som allerede er lavet med moral. Det vil sige, vi trækker nogle ord ind, som allerede har vurderet værdiindholdet eller den moralske indhold af det der foregår. Men det kan vi jo ikke. Vi kan ikke sige, at noget er at stjæle, hvis vi ikke ved omstændighederne omkring, hvordan det foregår. Så det Hume siger, at der er intet ved den situation, som jeg lige har nævnt, hvis altså jeg har udtænkt tankeeksperimentet ordentligt, der er intet, vi kan sige, der er umoralsk ved det. Bare ved at beskrive, hvad det er, der foregår. Der er intet moralsk, vi kan uddrage af det. Og det er fuldstændig rigtigt, efter min mening. Der er intet, vi kan sige, aha, der er noget galt der. Det burde være anderledes. It ought to be different, ikke? Is ought. Det kan man ikke. Ja, man kan godt gøre det, det er bare forkert. Man kan bare sidde og bafle ud med nogle ord, som man mener lyder godt, eller som føles rigtigt, eller sådan. Men der er ikke noget i det. Det er baseret på noget, du ikke kan sige noget om, ikke? Og det er det, som Hume påvejer, det, og folk gør det hele tiden. Hele tiden. De opfatter et eller andet og siger, det burde være anderledes, det der. Så medmindre de har en eller anden beskrivelse af, hvordan de finder ud af, hvordan det burde være anderledes, så er der ikke noget umoralsk i det. Det kan der ikke være. Og pointen er også, at der er en tidsforskydning imellem ord og eds. Ord indikerer en tidligere eds. Altså, at tingene burde være, indikerer, at der er et tidspunkt tidligere, hvor tingene var noget, og nu er det ændret sig. Men fra det punkt, hvor det var noget tidligere, til nu, skulle have foregået på en anden måde. Men hvis ikke du beskrev det dengang, hvordan det var, og hvor det burde gå hen, så er det for sent. Så er det for sent. Fordi du har ikke noget reference til, hvordan det, man planlagde, det burde være. Så er det bare din personlige holdning, der synes, at det skulle have været på en anden måde. Men det er bare din personlige holdning. Ikke? Og den er svær for filosofer at komme over. Ikke? Fordi alt, hvad du gør, når du beskriver verden, det er at se, jamen der står en klods der, og der er en kniv der, og der er en menneske der, og der ved, altså, men du kan ikke sige, der er noget forkert ved det objekt, du beskriver.
Der er ikke noget forkert ved noget af det, du oplever. Alle de impressions, du har, der kommer ikke noget forkert ind der. Det bliver først forkert for dig på en eller anden måde, når du har bearbejdet det inde i din hjerne. Men det er jo så noget, din hjerne tillægger det. Det er ikke noget, du oplevede. Og det er det, der er det springende punkt, ikke? Du er nødt til at have en eller anden reference, som i øvrigt, du i øvrigt er objektivt enig med andre mennesker i, som indgår i den seance. Ellers er der no way to do it, ikke? Så det er alt sammen noget med, jeg synes, og jeg synes, og jeg føler, og jeg har, og jeg plejer, og min mor sagde, og det er jeg opdraget med, og du ved, alt muligt lort, ikke? Mine herskere siger, og alt sådan noget, ikke? Så det er den god måde, at fordi det er sådan to mennesker og et objekt i midten, og den ene, hvad skal vi sige, tager fat i det og fjerner det fra situationen, ikke? Og det er altså det fjerner al værdiladet indhold af situationen. Og det er det, der er pointen med Hume, det er, jamen hvis du fjerner alle de der værdiladede termer, som man plejer at lægge på, ikke? Så man prøver at tolke værdiindholdet af det, hvad det der foregår. Og fordi folk er så hurtige til at tolke værdiindholdet, så føler de det som om, at de oplever værdiindholdet. Men det er noget, ens hjerne tillægger det. Alt hvad du oplever, det er inde i dig selv. Og alt, hvad du oplever, er måske i sig selv en værdiladet. Altså, det er så nært knyttet til værdien, at det kan være svært at se tingene objektivt. I den forstand, i traditionel forstand objektivt, men også på en måde, som man siger, jamen, jeg beskriver kun sanseindtrykket. Jeg beskriver, det er det, som jeg tror, Hume gik meget, meget nært ned i. Og skelne imellem de der to ting, at man har en tendens til, at også når man formulerer sig, at snakke om værdiindholdet af det, ikke? Det er sådan snublende tæt på, at når man forklarer et eller andet, så er man allerede inde i at værdisætte det. Fordi det er den måde, hvor vores hjerne fungerer. Den fungerer ud fra, hvad der er værdifuldt. Den fungerer ikke ud fra at beskrive hele verden, vel? Den, altså, som om sådan et stort leksikon, den prøver at lave. Det gør den ikke. Den værdisætter ting ud fra nogle evolutionært udviklede hvad skal vi sige, evolutionært udviklede evolutionært, ikke? At det er det der får os til at overleve. Altså den jeg har en hjerne, der vil lave en encyklopædi, har alt andet lige mindre chance for at overleve end den, som fokuserer på, jamen, hvad værdifuldt er, ikke? Så alting bliver, altså man jumper to conclusions, og man tillægger meget hurtigt ting værdi, og med det samme så opstår behovet for at kigge på moral. Fordi der er andre mennesker, når der er andre mennesker involveret i det, så er det nogle af de ting, som de gerne vil værdisætte og have fat i, som man måske også gerne selv vil have fat i. Men man springet fra det, som man, det der er, til det, man synes, der burde være, det kommer så hurtigt, at man fornemmer det som om, at man oplever det, der burde være. Men det gør man ikke. Det er en fejlslutning at sige det. Det er netop hjernen, der oplever det hele. Og den oplever det og værdisætter det i nærmest i et go, ikke? Fordi den spilder ikke tiden med at sidde, i dag gider jeg sgu ikke lige at værdisætte noget, vel? Men derfor drager vi den, hvad skal vi sige, når vi filosoferer, så drager vi den forfejlede konklusion, at vi oplever uretfærdighed, for eksempel, ikke? Vi kan godt argumentere for noget uretfærdigt, men vi er nødt til at gøre det i forhold til noget, som det burde være. Men det der burde være, det har vi ikke oplevet. Det har vi selv analyseret os frem til ved hjælp af den måde, vores hjerne fungerer på. Så at komme og sige, og pointen er jo netop, at hver person har ikke den samme værdisætning. Nogen værdisætter for eksempel
julenisser væsentligt højere, end jeg gør, ikke? Hvor jeg er nærmest sådan, har en aversion imod det, ikke? Jeg er minusagtig, ikke? Så derfor er der ikke nogen, der kan komme og sige, jamen min måde at værdisætte tingene på, det er objektivt. Det er den rigtige måde at værdisætte det her på. Og det er der, det går galt. Det er der, det for alvor bliver slemt, ikke? For det er derfor, vi ikke skal have sådan nogen som Lars Løkke Rasmussen eller Mette Frederiksen til at sidde og sige, jamen jeg føler, jeg har det her værdisæt. Den interaktion, der skal være mellem mennesker, for at det skal være moralsk, der skal der ikke være nogen, der kommer og siger, at det er det her, der er det rigtige. Begge parter skal kunne fremme deres værdiskabelse ved interaktionen. Det skal ikke være en zero-sum game. Det skal ikke være sådan, at den ene får, og den anden mister. Hvad? Fordi så kan det ikke være moralsk. Det ligger ligesom i det, ikke? Jeg har værdisat det der, men jeg mister noget værdi ved at indgå i den her aktion. Nej. Og derfor er man nødt til at true folk med bål og brand og mor, for at få dem til at gøre det, de egentlig ikke har lyst til. Ja? Og det er derfor, staten ødelægger værdi. Det er fordi, at det, som folk har lyst til at gøre, som beriger deres liv, får det ikke lov til. Så de mister værdi, som de burde have fået. Ikke? Og så kommer staten bare og siger, jamen det skal du, fordi det siger vi. Vi har set lyset, vi har idealet. Det er sådan her, man lever sit liv. Det er sådan her, man bliver lykkelig færdig. Og gør som vi siger, eller du kan blive skudt. Ikke? Det dur ikke. Og det er fordi, at de oplever verden som værdisat. De oplever den. De tror, at verden er værdisat, fordi de oplever den. Men det er deres egen hjerne, der værdisætter den på en måde, som de har vendt sig til at gøre det. Men det er ikke sikkert, at alle andre synes, det er samme, vel? Og selvom de værdisætter, så værdisætter de den på en anden måde. Og der er en meget lille difference imellem cost og benefit. Så hvis det, som er et plus for nogen, vil være et minus for en anden. Så det er derfor, de ikke gør det. Eller de foretrækker det, der giver mest plus ud af en række af mulige plusser. Men de vil i hvert fald ikke foretage sig noget, som er et net negativ for dem, vel? Hvorimod, hvis en anden, der værdsætter nisser, vil gerne bruge 10.000 kroner på julenisser, ikke? Altså, bare jeg skulle bruge 10 kroner på en julenisser, så vil jeg synes, det er et minus, ikke? Fordi jeg får ikke noget ud af det. Men den, der interesserer sig for julenisser, får rigtig meget ud af det. De vil gerne bruge 10.000 kroner på julenisser, måske, ikke? Så den gavn, de har af det. Og hvis Mette Frederiksen synes, jeg skal have julenisser, så synes hun, jamen det er da helt fantastisk. Prøv at se, hvor glad man bliver for julenisser. Nej, jeg bliver kraftigt ikke glad for julenisser. Vel? Så, og det er der kernen af etik og moral er. Så jeg håber, at eksemplet måske kan illustrere lidt om, hvad det er. I hvert fald, hvordan jeg ser Humes Edsort Gap. Og hvad det er for nogle ting, der ligger i det sådan, i forhold til moral og etik. Så kan du have det godt. Vi ses næste gang.